God dag alle sammen, og velkommen til anden episode bag om en naturlig lidt. I dag har vi en rigtig spændende gæst med. Kan du ikke lige forklare, hvem det er, Anton? Jo, det er Daniel Risgaard. Og først og fremmest vil vi lige høre, hvem fanden er Daniel? Hvad laver han lige pt? Ja, jamen tusind tak, fordi jeg må være med i jeres podcast. Det har været spændende at følge med på sidelinjen i det her projekt, som er så niche-præget, om jeg vil. Det hedder Naturlig Atlet, så det er jo sådan meget community omkring at være naturlig. Så det er super fedt tæt, I har taget. Der er vi jo meget, hvad kan man sige, på samme båd. Jeg har jo ren fitness, og jeg har DFNA. Så det er sådan, vi har jo lidt den samme mission, alle sammen. 100%. Noget med at fremme naturlig træning. Noget, som ikke involverer os til videre. Så det er... tak fordi jeg må være med. Selvfølgelig. Du spørger, hvem er Daniel Risgaard, hvad laver lige nu? Hvad laver han, og hvordan ser han hverdag ud for Daniel? Bare sådan helt lavpraktisk. Hvad laver jeg ikke lige nu? hvis vi lige skal skrue tiden lidt tilbage, så... jeg er 27 år gammel. Jeg startede med at træne for... hvornår var det? 13 år siden nu. Trænet kontinuerligt. 13 år. Og det var ligesom sådan det, der sådan startede alt, jeg laver lige nu. Basically. Jeg begyndte at træne, og fandt ud af, at det var jeg forholdsvis god til. Jeg var heldig med at have nogle gener, som responderede ret godt. Og det, der så skete, det var, at så fandt jeg hurtigt ud af, at jeg godt kunne lide at hjælpe andre med deres træning. Og nu er jeg personlig træner. Så det kan jeg jo helt kort fortalt, uden ret mange detaljer. Og det har jeg nu været i. Jeg fik lige et Facebook, sådan en reminder, på dengang man postede på Facebook, ikke? Hvor man sådan lavede back in the days opdateringer. Sådan. Og det var, jeg kan se, det er 7 år siden min hjemmeside blev lanceret, og jeg havde været i gang 2 år før det. Okay. Så jeg er på 9. år coaching. Wow. Er den også ren fitness dengang? Den er altid et ren fitness, from okay. the get-go. Før fit. Det var der noget, der hedder Grow to Fit. Ja. Og det var sådan et, jeg synes ikke rigtigt, det var ikke rigtig godt, vel? Ja. Og jeg har altid været kæmpe fortaler for naturlig træning. Det har altid sådan været min ting. Og det kom nok af, at jeg i en tidlig alder blev beskyldt for at tage krudt. Altså i sådan en alder af 18 eller sådan noget. Så var folk sådan, Daniel er blevet stor, må du ikke tage krudt. Og så var det sådan, så stillede jeg op, da jeg var 19. Stillede op i naturlig bodybuilding. Danmarks allerførste testet show. Under Henning Christensen. Det hed DNFF. Ja. Det første i Danmarks historien, som var testet med både urinprøver og polygraftest. Det var under det, der hedder WNBF. Og det er meget sjovt at sidde her og har Danmarks eneste naturlige bodybuilding show. Det er sådan lidt underligt, ikke? Ja. men så stillede jeg op der. Og på trods af, at man stiller op i det naturlige show, så Bodylab postede lige et billede af mig. Hey, vores lærerdreng, for jeg arbejdede på læret på Bodylab dengang. Ja. Vores lærerdreng stiller op i naturlig bodybuilding. Og så var der bare tonsvis af kommentarer. Han er ikke natty, no fucking way, 19 år, så kan man ikke veje 93 kilo på scenen. Og det har så hængt ved lige siden, at det har været sådan en ting, sådan en, indtil jeg blev måske 22-23, så det var sådan en, I'm a proof you motherfuckers wrong. Fedt. Sætter det på spidsen. Ja. Ja, præcis, og det gav mig ligesom sådan en motivation for at vise, hvad jeg selv kunne, men også så snart jeg fik klienter og atleter ind, at hvad de kunne opnå naturligt, fordi det var sådan, jeg tror, der var bare sådan en, der var ikke, folk havde ikke fået øjnene op for, at man kan godt dyrke bodybuilding, uden at tage krudt. Det er ligesom, hvis man siger, jeg havde lige en samtale med Kasper Pedersen, shout out her i sidste uge, hvor han sagde, han er ingeniør, og så har han sagt på arbejde, at han skal stille op bodybuilding konkurrencer, her DFNA 2022, og så sagde han, nå, skal du så til at tage det der krudt der? Så han sagde, nej, det skal jeg ikke. Det er sådan en naturlig bodybuilding. Og andre kommentarer har fået det, nå, skal du ikke så være lidt større? Og så var han sådan, jamen det er jo derfor. Det er fordi, jeg stiller op i naturlig bodybuilding. At man ikke kan se det på mig. Fuck. Det er life. Ja, det er bare sådan, det er, ikke? Men det er meget sjovt, så det er sådan, hele min mission lige nu, er ikke længere at prove motherfuckers wrong.
At det, er sådan, det var sådan en chip on my shoulder, og hvor det er sådan, jeg er bare blevet sådan helt ligeglad nu. Og det tog nogle år, hvor jeg sådan fandt ud af, okay, folk bliver ved med at stille spørgsmålstegn ved, hvad man opnår, hvis det er bare en smule ekstraordinært. Mm. Så vil det altid være noget, man har fået foræret, eller man har snydt eller andet. Og det er sindssygt udtrættende at skulle bevise sit eget værd konstant. Og det er sådan, forstår. Bare være sådan, altså, man har ikke lyst til, jeg kan huske på et tidspunkt, havde jeg ikke lyst til at poste fysik-updates, for jeg magtede ikke diskussionerne. Mm. Så jeg sådan, might as well not. Så heller bare, ja. Ja, altså det var sådan, jeg havde det, og jeg tror bare, jeg kom til et punkt, hvor jeg var sådan, okay, ved du hvad, hvorfor ikke bare gå den anden vej og sige, det handler ikke om at bevise, at du selv er naturlig, det handler om, fordi at det er jo ikke, de kan jo, det er jo bare, hvad kan man sige, anklager. Ja. Der er ikke nogen, der ved noget. Nej. Altså det er jo sådan, jeg ved det selv, jeg ved det med mig selv, at den er god nok. Og det skal være nok. Ja, det skal være nok. Et eller andet sted, ikke? Ja. Ja, ja, så hvorfor ikke fremme naturlig bodybuilding i stedet? Altså, så i stedet for at fokusere på, hvad haters siger, og så være nærmere gå forrest, og være sådan vise, hey, der er en anden vej. Hellere være forkæmper for det. Mm. Og nu sidder jeg her, og har min virksomhed Ren Fitness, som er coaching af atleter. Så har jeg også herre og fru Hakkebøf ved siden af, som jeg træner, som bare er folk, der bare gerne vil i form. Og så tror jeg, det er typisk klienter, jeg har, som stadigvæk synes, at det er meget fedt, det er gang i med atleterne på siden. Så selvom at det er Claus, jeg har om morgenen 5:30 med morgen, selvom han ikke jo er atlet, så synes han stadig, det er lidt fedt, det den er passion, gang i. Den passion, du har for det måske. Ja, det har jeg ret motiveret af, ja. Og det er sådan... Du ved, han synes, det er ret spændende at se de der styrkeløfter. Nå, hvad er det for noget? Hvorfor ligger de sådan og skaber sig på den bænk? Altså, hvorfor ligger de og svejer sådan, de gør, ikke? Ja. Han synes jo, han er langt sejere selv, for han ligger helt flat. Ja. Meget med rum. Han er super optimal. Ja, ja, kæft, de snyder dem. Ja. Ja. Jeg er jo din rigtige atlet, Daniel. Ja. Shit, man. Så har jeg DFNA. Det er det danske bodybuilding forbund. Og jeg har overtaget det. Og I ved jo bedre end nogen anden. I er jo hovedsponsor på skidtet. Hell yeah. Det er så fedt. Ja, vi er bare glade for, at vi får lov til det. Har du set, det har været... Det, vi har snakket om tilbage, da vi startede i forhold til lockdown. Ja. Da vi trænede i en trampolinhal tilbage i marts 2020, der var det legit en af tingene. Før vi overhovedet startede virksomheden, det var sådan, okay, 5 år. Vi vidste, for vi skulle... 5 år. Ja. Kan vi ikke lige være hovedsponsor til DFNA? Det var sådan 5-årsplanen. Og så skete det så efter et år, ikke? Så det har bare været sådan... Det er smukt. Ah, fedt. Vi vidste, vi skulle lave noget med fitness, men vi vidste ikke hvad, men vi var sådan, vi skal bare være fucking hovedsponsor på det der. Ja, fedt. Ja. Det er jeg glad for at høre. Så for lov. Kæft, det er rart. Nu er vi det. Første år. Ja. Jeg sidder med den. Det kommer til at foregå 2022, så det er jo en spændende opgave at løfte. Tidligere Thomas Nordahl, som havde det, ville ikke have det længere. Han er i gang med at blive pilot. Tak også. Ja, yeah, fucking nice, og held og lykke til ham med det, og så videre. Det er sgu fedt nogle gange, det er sgu fint, og nogle gange bare erkende, ved du, nu vil jeg noget andet. Ja. Det synes jeg også er vildt, når man sådan er, jeg ved ikke, hvor gammel han er. Han er jo stiller jo masters, jeg tror, han er i hvert fald 45 plus, ikke? Det er 45. Ja, undskyld, Thomas, hvis du er yngre. Det beviser sig bare ved 35. Nej, så det der med, man sådan senere i livet er sådan, ved du hvad, fuck det her, nu vil jeg lave noget andet. Det har jeg faktisk kæmpe respekt for. Ja. Så man ikke er så fastlåst. Men ja, den har jeg taget over på. Og så har vi jo noget, der kører os podcast lige nu. Det er fandme grummerne. Ja. Sindssygt. Ja, altså det er i hvert fald det er et projekt, hvor der er fucking gang i det. Og det er fedt, hvordan vi... Altså det er jo bare at snakke og komme og give råd gratis. Mm. Eller betale penge for at give andre råd, faktisk. Det er dyrt at have en podcast. Ja. Især hvis man har tv-producer helt lort på. Ikke? Men, men vi tror på, at det giver noget. Og det virker også, at folk er glade for det. 100%. Det er så også der. Der er jo et nyt afsnit ude i dag. Der er nyt afsnit ude i dag. Det er rigtigt. Ja, første advent. Ja. Hey, fedt. Der var sådan noget giveaway og sådan noget. Det var... Ja. Det er helt sindssygt en giveaway den her gang. Ja. Altså, det er sådan Fitness & Gro, hvor det er en coaching. Gud, jeg har også det en coaching. Ja. Jeg har en virksomhed med Niklas Østergaard også. Som er DN Coaching. Vi sælger e-bøger. Træningsprogrammer, der giver mening, basically. Hvis man ikke har råd til en træner, hvad fanden gør man så? Hvis man skal have et godt træningsprogram, så plejer man at finde et eller andet på nettet. Et eller andet. Enten alt for billigt, alt for dårligt,
Eller så tager man kontakt til en træner og siger, hey, jeg vil kun have en træningsprogram, og så får du meget skrabet. Du får ikke så meget bonusmateriale. Ja. Og vi er i gang med nogle nye projekter også. Ja. Og subscription-based shit. Mm. Vi væver rundt i, hvordan vi lige skal få det til at komme ud. Spørg Peters råd. Ja, ja. Altså, vi har jo fundet ud af, at, ligesom Peter, at programmører er jo exceptionelt dyre. Altså, og de jo, det tager lang tid. Vi har en bog, der hedder Jesper. Han er skide rar, og men han har også bare et job ved siden af. Og han har også bare en kone og børn. Og, man skal jo have et helt team på, hvis det skal gå stærkt. Ikke? Så vi brainstormer lidt. Hvad fanden gør vi, hvis vi skal have et produkt ud? Og det kan godt være, at vi begynder langsomt ind og siger, vi skal bare bruge den halve million på det. Ja, ja, ja. Alligevel, ikke? Ja, det er bare det koster. Ja. Altså, minimum. Jeg snakker med Eugene. Jeg har en del i kontakt med ham og han, Eugene Theo, hvis folk ved, og det der, hvad er det, Gambau? Ja. Ja. Han brugte 1 million på at lave den. Han har brugt 2 millioner på maintenance. Ja, det er sygt. Det er sygt. Det er så dyrt. Hvis I ser James Smith. Ja. Holy shit. Det er sådan helt exceptionelt. Altså, det er sådan, det er så dyrt. Programmører koster bare kassen. Også selvom du får et eller andet team for Kiev, Ukrainian, og de sidder og arbejder for, det er stadigvæk exceptionelt dyrt. Ja. Det er også bare fremtiden, jo. Altså, kan du code nu og er dygtig til det, så har du også bare arbejde i, kan så mange penge for det. Altså, shit, mand. Ja, jeg tror også i fitnessbranchen, det er som, altså subscription-based er virkelig, virkelig fremtiden også. Ja, 100%. Ja. Altså noget, som er et insignifikant nummer, som folk skal betale hver måned, lad os sige 79 kroner. Alle har råd til det. Alle har råd til det. Det gør, man kan ramme bredt. Ja. Det er lige før, folk ikke overgår at melde det fra, fordi det er så billigt. At... Ja, ja. Og hvis du så sørger for, at produktet er skidehamrende godt, og det er sådan, nå fedt, jamen, kan ikke lige umiddelbart finde noget, der matcher på markedet til den pris, og... Så bliver folk der. Ja, så bliver folk der så sådan, nå fedt, der kommer nyt content konstant. Det er sådan, det er meget fedt at holde sig up to date via den kanal, ikke? Jo. Men jo, det er det, jeg har gang i lige nu. Lidt af hvert. Og vi har et projekt mere, som er den sidste. Secret. Og det er ikke noget, som jeg lige vil løfte sløret for endnu. Men vi prøver sådan lidt at unite flere ting på en gang. Og ja, det er det, jeg vil sige, tror jeg. Det bliver spændende. Det er lidt ligesom, Morten sidste uge for os, det der med, at han vil ikke ud for med så mange ting, før det ligesom bliver sådan noget 100%. Nå. Selvom jeg regner med, at det bliver sådan noget. Men bare så man ikke kommer med alt muligt. Man kan sige, at det er der. Ja. Men ja, nu har vi jo nok, hvad vi kan kalde Danmarks mest succesfulde naturlige bodybuilder coach inde i podcastet. Kan man jo godt kalde dig, egentlig. Tak. Jeg ved ikke, om vi kan leve op til, men... det kalder jeg dig. Det kalder jeg dig. Og vi har begge to gået og tænkt over sådan, hvordan synes du, at sådan naturlig bodybuilding i Danmark ser ud nu og i fremtiden? Har vi en chance for, at man kan sige virkelig at være store på den internationale scene? Synes du, du ser sådan en... At sporten gror i Danmark? Sådan, hvordan synes du, det... Jamen, det går med naturlig bodybuilding i Danmark? Jeg tror, naturlig bodybuilding er... jeg plejer at sige, det er lidt ligesom den her Tour de France-rytter, som vælger at møde op til Tour de France på en tung damecykel. Og hvad mener jeg med det? Jamen det er sådan lidt, altså bodybuilding er jo, hvad fanden, der er ikke nogen, der vidste, hvad bodybuilding var, hvis det ikke var for Arnold Schwarzenegger. Og Arnold Schwarzenegger var ham, der gjorde det kendt, og han lagde ikke skjul på, at han gjorde brug af præstationsfremmende midler. Så det her Arnold har gjort, vi alle sammen tænker, fuck, det er fedt. Det er fucking fedt. Hele business, hele hans rejse med bodybuilding, med hans virke, han har gået nør, han har skuespil, alt det, han gjorde, ikke? Og det involverede, at han tog præstationsfremmende midler. Og vi vælger at sige, vi vil være ligesom Arnold, men vi vil gøre det endnu sværere. Du ved. Next level. Good luck with that, bro. især nu, når at kravene til at få succes i bodybuilding er endnu højere, end det var dengang. Steve Reeves og nogle af de gamle gutter, de var naturlige. Altså, de var sådan, det var den her ære lige før Arnold. Ja. Eugene Sandow, det her selve pokalen, du får, når du vinder bodybuilding, det er jo en naturlig bodybuilder. Altså pokalen. Fantastisk egentlig. Ja, ja. Det er meget sjovt, ikke? At tænke på, at den pokal, de får, det er en naturlig bodybuilder, der står der. Så naturlig bodybuilding er da super, synes jeg, prestigefyldt. Men det er jo ikke prestigefyldt i forhold til, at du vinder ikke de store medaljer, du vinder ikke de store stævner. Det du vinder, det er lidt den her... Det er sgu ingen gang fra andre, føler jeg.
Jeg føler, den der naturlige bodybuilder, der konstant siger, jeg er også naturlig. Du ved, næsten ser ned på dem, der tager krudt. Så sidst ser man også sådan, hold nu kæft, Silas. Altså, ja. Det var sådan, ja, Silas, det er fint. Ja. Vi andre har snydt matematikopgaven. Du har selv lavet den. Det er flot. Jeg tror mere, at det er det der med en selv, at man sådan, man ved selv, man gør det naturligt. Man ved selv, at der har været 15 dødsfald det sidste år inden for pro bodybuilding. Ja. Man ved selv, man sætter ikke sig selv og sin familie og sine børn og i den situation, at man selv krasser af, før man er 50. Mm. Altså, man gør noget aktivt for ens sundhed, imens man dyrker det her bodybuilding. Og jeg tror også, at industrien har fået mere øjnene op for det sidste års tid. Der er så mange, der krasser af. Ja. Mm. Og det er sådan, der bliver nødt til at ske noget på et tidspunkt. Fordi det er sådan, hvem skal dø for, at folk tager det seriøst? Mm. Chris Bumstead. Ja. Chris Bumstead drætter om i en alder før han er 30. Trust me. Så kommer det til at ske noget. Mm. Men det er en atlet af den type kaliber og fanfavorit, det kræver. For lige nu er det sådan, jamen Sean Roden. Det ved godt, alle os bodybuilding-fans fucking ved, hvem Sean Roden er. Ja. Men ikke unge gutter nede i gymmet. De aner ikke, hvem man er. Chris Bumstead, gut som ham, det er sådan noget, der skal til. Mm. Og jeg tror bare, at før eller siden, så kommer naturlig bodybuilding til at være... jeg kunne godt tænke mig, at det var the first choice. Mm. Så man ser det sådan her, okay, men hvis du skal stille op i bodybuilding, så er vejen naturlig bodybuilding. Du skal rent faktisk vinde en naturlig bodybuilding show, før du overhovedet kan komme til NPC, og så kan du vælge at sige, er det du vil? Vil du tage den der rute med krudt og så videre? Fair nok. Vi skal ikke dømme folk til at sige, det må I ikke, fordi det er det samme med cykelrytter, og det er folks eget valg. Men hvis man nu gør det til normalen, at man skal konkurrere i naturlig bodybuilding først, så er det chancen for, at folk forelsker sig i det, og finder ud af, fedt, jeg kan gøre det her, uden at jeg skal tage alt det der skidt, og jeg sætter ikke mit liv på spil. Og det viser sig også, at det er blevet mere og mere kompetitivt. Det er noget helt andet. Naturlig bodybuilding bliver langt mere kompetitivt. Mm, virkelig. Jeg sidder ikke og siger, at jeg har været med til at løfte i Danmark, men jeg kan bare huske, der har ikke været ret meget i Danmark. Og det er sådan, det har været sådan en mission, hvor man bare, altså, hvor kæft, jeg har haft mange diskussioner med folk, ikke? Konstant gået forrest med fakler omkring naturlig bodybuilding. Mm. Det har vitterligt været min mission i mange år. Ja. Og jeg kan se nu, jeg får beskeder fra gutter i min DM og inde på DFN og så videre, som skriver, hey, dig og Ibsen er grunden til, at jeg træner naturligt, og vi vil gerne høre, hvor gammel skal jeg være for at stille op i DFN, for jeg er 17 lige nu. Og hver gang jeg får sådan en besked med en eller anden ung gut, der vælger at konkurrere naturligt, fordi han har set et eller andet, jeg har haft med at gøre, så er jeg imod. Ja, så er det lykkes. Det er fandme stærkt. Så er jeg lykkes. Ja. Og i starten, første gang jeg fik beskeden, og det er nogle år siden, det var nok, da jeg var 19 eller sådan noget, der var sådan, fuck ja. Yeah. Tænk, jeg har haft den effekt. Ja. Tænk, at jeg bare kunne have den effekt på én. Og nu er det så blevet flere og flere, og hvis de unge gutter, der nu stiller op på grund af mig, kan inspirere nogle andre unge gutter, lige pludselig, så gror det. Ja. Så jeg tror, naturlig bodybuilding i Danmark har haft nogle bump på vejen, desværre, fordi der er ingen penge i det. Jeg ved, jeg har taget den opgave op med at have DFN nu. Jeg ved, det går i underskud første år. Altså, det er for egen regning. Jeg ved, det kommer til at gå i underskud. Men det er for min regning, for mine sponsorer, som jeg er, og så videre, det er næsten en konto for sig. Det er sådan, hey, det skal I nok få hjem, det skal I slet ikke være tvivl om. Bare fordi jeg går i underskud, det er ikke DFN, der går ned, når man hjem. Mm. Det er rent fitness, der betaler det. Over tid kommer det til at generere penge. Hvorfor giver det underskud? For de første år, hvis vi bare valgte at køre den videre, ligesom det har gjort tidligere, så gik det i nul eller lavede lidt overskud. Men vi vil ikke nøjes med det, vi vil gerne gøre det bedre. Ja. Vi vil gerne gøre det bedre, og hvem betaler det? Det gør dem, der står for det. Mm. Så det har vi gjort. Mm. Det har været planen. Og vi vil gerne sikre, at der kommer til at være fremtid i naturlig bodybuilding, så man skal lave det fedt, men man skal også sørge for, at der er kapital bag, sådan, så man har faktisk råd til, at det går i underskud i, ja, lad os sige 3 år i streg, uden det er et problem. Og den sikkerhed er der nu, så det er rart. Det er rart at vide, okay, fedt, det er sådan, det behøver ikke være ret meget, det kan bare være 20.000 i underskud, men det er jo ret smart, så kan man bare imellem firma overføre det, og så går det i nul, og så er det styr på det. Men det har været en usikkerhed i naturlig bodybuilding, fordi det første forbund, Henning Christensen, der havde det,
Han gik fucking all in. Ja. Lidt ligesom at jeg gør nu. Men han gik så meget all in, han havde kun råd til at have det 2 år. Mm. Og det betalte ikke sig selv hjem. Ja. Kan I se problemet? Ja. Hvor det sådan, jeg går kun så meget all in, at det kan lade sig gøre for i 10 år i streg. Mm. Altså mindre jeg kan tage den videre. Men, men det skal kunne lade sig gøre i 10 år i streg. Det er sådan mit mål. Der skal være noget sikkerhed. Mm. Dansk Bodybuilding Forbund er også lige gået ned om hjem. Okay. Altså, ja. Det er ikke testet. Det er BFF, er lige gået ned om hjem. Jo. Men det er ikke dem, der har nu. Jo. Yes. Vi har DFNA, og så har vi, hvad hedder det, Iron Rebel og så videre. Mm. Gift. Ja. Yeah. Newcomers var ude. Det var det show, man hører. Ja. 99% af, jeg skal lige hjem Newcomers. Ja. Det er jo fucking huge. Ja. Altså, det er jo... Men det er også derfor, vi har nu chancen for at sige, okay, fedt mand, vi kan rent faktisk nu... Vi kan være newcomeren. Ja, det naturlige show er newcomeren. Ja. Og vi vil selvfølgelig prøve i processen at forklare folk, hey... Stay in this lane. Mm. Vi er nu medlem af INBA i stedet for WNBF. Det vil sige, der er flere konkurrencer, man kan komme til. Man kan komme til Natural Olympia, det er en ting nu. Mm. Der er flere konkurrencer at kvalificere sig til. Du kan godt lave en, ja, lad os kalde det en karriere inden for naturlig bodybuilding. Kan du leve af det? Det kan du kraftedeme ikke. Men du kan ret mange pokaler. Ja, du kan fandme vinde nogle flotte pokaler, ikke? Og du kan få nogle oplevelser for livet. Ja. Og du kan blive en legende i en sport. Ja. Og... anyways, i de ikke-testede forbund, IFBB og NPC og så videre, der kan du heller ikke leve af det. Det er kun, hvis du bliver top 10 i Olympia. Ja. Ja. Altså, fordi dem, der placerer top 10 i Olympia, vinder også de shows, de ellers stiller op i. Så det er sådan, de typer, de kan leve af bodybuilding. Og det er ikke engang prize money. Det er på grund af sponsorships. Ja. Ja. Jeg kan love jer for, det er jo det største. Det er, at vi laver en, vi er en del af en sport, som kan vokse. Men vi er et sted lige nu, hvor at man kan ikke leve af det. Så man skal gøre det af ren og skær passion. Ja. Man skal gøre det, fordi man tænker, jeg elsker at træne. Jeg elsker at få min krop til at se ud på en vis måde. Jeg vil gerne konkurrere, men jeg vil ikke gå på kompromis med mit helbred. Mm. Det skal være målsætningen. Det skal være passionen for at gøre det, for at sætte delmål. Stille sig på en scene, få kritik fra nogle dommere, få nogle gange punkter, man skal arbejde på. Bedre. Ja, så det er sådan en proces. Ja. Man skal virkelig elske bodybuilding, man skal elske bodybuilding for arbejdet, der ligger bag, ikke for prize money og potentielt at kunne leve af det. Ja. Det kommer du ikke til. Men det kan godt være, at du kan være en super succesfuld personlig træner, eller online coach, eller hvad fanden det er. Stil op i bodybuilding. Det styrker dit brand, til du får mere succes, til du kan springe ud i nye projekter, så det er med til at katalysere din business, din... alt, du har fingrene med i, kommer til at blive fremmet af, at du præsterer godt i naturlig bodybuilding, måske. Ja. Det skal man huske på. Mm. Så det er jo en del af noget større. Ja, men, ja. Men vi ser jo heller ikke op til Godfather og Alberto Nunez og Sam Watt, fordi de er rige. Vi ser ikke op til dem for det. Det er slet ikke det, det handler om. Det handler om, at det er de bedste naturlige atleter i verden. Mm. Det er sådan, det er misundelsesværdigt. Ja. Jamen, det er rigtigt. Men det er også, det virker som, at generelt sporten er groende i hele verden. I hvert fald, det virker, om det er, fordi man er lidt blevet en del af det, og man ligesom får øjnene op for det. Men det virker som, den naturlige del af voksne, eller bare generelt bodybuilding også, man kan sige, unaturlig del af voksne, hvilket er jo super fedt jo, fordi det gør jo, man kan sige, at du har, for eksempel, at du har mulighed for at lave showet, og over tid kan vokse til en størrelse, som formodentlig er, man kan sige, ja, dejligt stort. Men igen, når der har været, både i forhold til corona, og for Tom har været 2 shows, der er blevet cancelled på grund af det, og så var der konkurrencen der, som også, som sagde, blev aflyst og stoppet efter 2 år. Så bare de sidste måske 8-10 år har der bare ikke rigtig været, du ved? Eller i hvert fald ikke særlig meget. Og så har det også ligesom været svært at gro det. Fordi hvis det er fast hvert år, så har man ligesom mulighed for at gro det hvert år. Men hvis der bare huller her og der, så det, ja, det er svært at holde noget kørende. Ja, jeg tror, folk skal have den der sikkerhed i, okay, det er altså et show, der er der hvert år. Ja, præcis. Nu er det ikke. Jeg gider sgu ikke prep til det, hvis jeg bliver så afløst igen. Jeg kan huske, at du preppede til det, eller hvad? Jamen, det var sådan... Nå, det blev så ikke til noget. Ja, præcis. Altså. Det var også ret ærgerligt. Også i forhold til dit atleter, det er til England, ikke? Vi havde seriøst for green card hele året, vi var sådan, okay, nu tager vi til England, og så må vi redemption, ikke? Lige præcis. Vi ved godt, at atleterne var bedre, men vi må prøve, og så det der med også at få det aflyst. Jeg kan huske, hvordan... Altså, der var bare sådan en tom fornemmelse. For det er bare sådan... Fordi det er ret intenst, det ved du også, Oliver, når man prepper atleter. Mm. Det er ret intenst til sidst.
Fordi det er sådan, okay, kommer vi i mål? Der er så mange følelser med indover. Okay, ja. Er man nu god nok? Man stiger sig selv blind på hele processen. Naturlig bodybuilding er jo, for at gøre det helt kort, fucking hard dieting. Ja, det er sindssygt. Ja. Det er at være velfungerende, fordi man ikke kan leve af det. Så man har stadigvæk et studie eller et job eller et eller andet ved siden af. Så skal man træne, man skal lave sin cardio, og man skal ramme sine fucking makroer. Og man har ikke et eller andet fedtforbrændende, der lige kan hjælpe en lidt. Det er sådan, det er bare calorie deficit. Ja. Altså, det er vejen frem. Og det, er bare, det bliver bare større og større, de der kalorieunderskud i løbende. Ikke? Og det bare, stressen stiger bare. Alting stinker, når du er på naturlig bodybuilding-diæt. Ikke? Det går bare nas. Og så det der med, at man får alting aflyst i sidste øjeblik. Ikke? Det er bare sådan en, hvorfor har jeg brugt et år på det her? Det er så lang en proces. Altså, når man ser på det, 3 måneder. Ah, okay, det er fair nok. Når man har været gang i 9, det er også bare sådan, ah. Det er hårdt. Og forløsning ved at stå på scenen, så er det, er i forvejen sådan lidt, altså efter man har konkurreret. Nå, var det det? Jamen, sådan er det i forvejen, når man er på scenen. Det er sådan, nå, hvad så nu? Ja. Godt kvarter. Det var perfekt, men ja, det skal man jo bare elske, ikke? Og jeg tror, desto bedre man bliver, desto mere veteran man bliver, desto mere nyder man det deroppe. Ja, selvfølgelig. Og det er kun til ens første shows, når man kommer til Worlds og så videre, så er det sådan, så er man mere en del af det. Dommerne, altså de involverer atleterne langt mere. Mm. Langt mere. Man har meget længere tid på scenen, man får lov til at kæmpe lidt mere, ikke? Men når du newcomer, dommerne aner ikke, hvem du er. Mm-mm. Altså, hvor det er sådan, så det vil sige, at det er forvejen en tom fornemmelse. Når man stiller op naturlig bodybuilding. I alle bodybuilding, faktisk. I fucking alle. Det er sgu ikke kun naturlig bodybuilding. Det er fuldstændig samme med det andet forbund. Men hvis man så ikke engang får lov til det, man får ikke engang lov til at stå der på den scene, vel? Man er bare sådan, åh, oh, gud. Nå. Jamen, skal vi tage på igen? Det er så svært, ikke? Så det er sådan, det, jeg vil gøre alt i min magt for, at det kommer til at ske i år, det her. Mm. Alt er booket. Hotelværelser, venue, altså alt, man kunne tænke sig, Copenhagen Tan, lydmænd, alting spiller allerede nu. Fedt. Der er ikke noget, vi mangler. Nothing. Så det er sådan, okay, så er det corona. Ja. Det er ude af mine hænder nu. Ja, det er sådan, men der er så lang tid til. Ja, så om det er sådan noget med, at man backstage skal have masker på, eller vi skal have coronapas i døren. Så må det bare være. Whatever it is, så det sådan, det bliver. Ja. For det handler om atleterne, det her. Ja, 100%. Det handler om at holde gang i sporten. Ja. Det handler om, at sporten ikke skal være en eller anden joke. Det skal være noget, det er sådan, okay, vi kæmper for at holde det up and running. Mm. Men det kunne da være fedt for arrangørerne, at der også kommer publikum, som man ikke går i minus, som man rent faktisk kan gå i nul eller tjene penge på den dag. Ikke? Mm. Men let's face it, den her corona og den regering, vi har, gør ikke tingene nemt i forhold til arrangementet. Nej, det gør det bare ikke. Og så kan man diskutere, om man synes, det er rigtigt eller ej. Mm. Alle selvstændige er sådan, fuck regeringen. Ja. Alle andre synes, det er fint. Ja. Det er sådan, men hvad er det andet side, ikke? Ja, ja. Altså. Sådan er det bare. Ja. Men altså, jeg ved ikke, en tanke, som jeg har, det er jo, at det kræver jo, at der er flere folk, der gør opmærksom på naturlig bodybuilding. Og det har I jo i den grad også gjort. Mm. I har jo lavet et brand, som hedder Naturlig Atlet, hvor sådan, I gør jo i hvert fald jeres. Der grønner nok ikke en eller anden rundt, der bruger krudt i jeres shorts. Det håber vi i hvert fald ikke. Det er også det, jeg har faktisk snakket om. Det er, sådan, det er super meget ud af vores hænder, hvis folk gør det. Men det er bare, man skal gøre det med at sende dem noget. Det, ja. Vi tjekker lige deres Instagram først. Ja, præcis. Det er lidt en stor nak, der. Det er lidt en stor nak. Jeg tror da bare, så skal man da bare have lov til at få dem. Altså, så er det sådan, selvfølgelig. Jokes on you. Men så længe vi ikke er med at sponsorere nogen. Det vil være lidt af det, tror jeg. Det vil nok være det største problem. Ja, det er rigtigt. Men vi har jo også, vi har lavet kontrakter, ja, med sendt ud til folk, ikke? Men det er vores egen røv, kan man sige. Ja. Så er der ikke nogen, der kommer om et år. Ja, ja, præcis, præcis. Ja, så er det. Det er rigtigt. Nå, vi vil også gerne lige høre lidt om sådan ren fitness, fordi vi synes, det du også gør så godt med ren fitness, det er det der community. Mm. Det der med de der teamdage, og det virker til, at sådan indbyrdes på holdet, sådan, du ved, fællestræning og helt den del der, den synes vi er super fed og sådan inspirerende. Og sådan, hvordan kom hele det der i stilling med, nu skal vi have en teamdag, hvor vi samler alle, og hvad er sådan målet, når du tænker på de teamdage der? Er det bare at lære folk en masse, eller er det bare at samle folk? Og Jeg tror, bodybuilding er så egoistisk og individuel en sport. Det er dig, det er dit træningsprogram, det er din diæt, det er din hverdag, det er sådan, det er bare sådan, det er meget egocentreret.
Det er sågar så langt, at nogle gange, så kan man ikke engang enes med sin træningsmarker, fordi han har sit eget træningsprogram også. Så det er sådan, mit weak point er ikke ryg, men det er mit. Vi skal ikke træne ryg, vi skal træne ryg. Altså, det er sådan, ja. Man kan fucking ikke træne sammen, vel? Jeg tror sgu, Arnold og Frank, de var da pisse ligeglade, hvad de havde weak point. De træner sgu det samme, ikke? Jeg tror ikke Arnold lavede sternal pack fly, og Franco upper pack fly. Og så, jeg tror sgu, de kørte det samme, ikke? Og ja. Det er sådan, det har vist også ligegyldigt egentlig, men det er bare sådan, jeg tror bare helt generelt set, så det, bodybuilding er super individuelt, ja. Super egoistisk, og det kan give exceptionelt meget, har jeg fundet ud af, at have nogle teammates, som individuelt har deres mission. Det er ikke anderledes for dig selv, men de kan støtte hinanden i det. De kan relatere til, hvordan er det at være den her atlet, som stiller op naturligt, som kører på damecykel til Tour de France, som vælger at tage the long road, og også bare for at commute. Naturlig bodybuilding i Danmark. Jeg tror, at jeg har i hvert fald prøvet på at lave det her team, som værende sådan eliten inden for naturlig bodybuilding, at der er sådan et team af folk, som er eliten inden for naturlig bodybuilding, og vores mål er til de her teamsamlinger, at jeg uddanner. Ja. Jeg kan godt lide at uddanne dig altid, når man ligesom har teamsamlingen, så har vi et moment til at starte med. Folk møder op, der er god gas, vi får lige sagt hej til hinanden. Der er altid nogen, der ikke kan holde kæft, når jeg snakker. Det er bare sådan, det er. Altså, det er det samme hver gang. Jeg elsker mine atleter. Jeg synes, de er skønne, og det er fedt, det der community. Ikke? Så først og fremmest mødes vi bare lige op og hygger lidt. Så når jeg nu får ro på hønsene, så starter jeg med at undervise i en team. Jeg underviser typisk i et eller andet element. Næste gang, det er den 12. december. Det foregår i Randers i Rask. Ja. Og der skal vi... jeg skal faktisk undervise i rier. Og rier, fordi jeg har halv styrkeløfter og halv bodybuilder. Og gæt på, hvad styrkeløfterne er gode til. De er gode til at vurdere RP7, ja. RP8. Det kræver en vis fart og så videre. Bodybuilderne, de kan én ting, og det er rier 0, ikke? Ja. så det bliver sindssygt spændende at have halv til teamsamling. Og så gør vi det både squat, vi gør det bænk, vi gør det benpres, vi gør det leg extension. Vi gør det øvelser, hvor at styrkeløfterne får deres fordel, bodybuilderne får deres fordel, og de kan lære hinanden. Og de skal forstå, hvad er formålet med ikke altid at gå til RIA 0, fordi der er vi jo også os, der sådan er evidensbaseret. Vi ved jo godt, at det altså ikke, det behøver ikke være vejen frem, kun at gå til failure. Der er fordel ved ikke at gøre det. For eksempel, man kan samle total mere tonnage, sådan nogle ting. Men det her med at undervise dem, og så de samtidig har et fællesskab, hvor de ved, okay, når vi kommer til teamsamlingen, Daniel har altid forberedt et eller andet, der bliver rigtig, rigtig hårdt. Og det er sådan, jeg har oplevet. Prøv at høre, vi plejer at afholde det altid i Randers, når det er i Jylland, ikke? For jeg kommer fra Randers af. I maskinfabrikken for et år siden havde vi en teamsamling. Ud af 11 løfter sat 9 PR. Hold da kæft. Vi snakker helt fucking random dato. Folk havde ikke deloadet op til. Folk kørte ikke. Taper, peak, noget som helst. De kørte ikke nødvendigvis, du ved... Nogle af dem var styrkeløfter, som havde løftet tungt længe, som havde en idé om, hvor deres max var. Nogle af dem havde lavet 12'er i deres meso, så de anede jo ikke, de havde lavet så uspecifikt arbejde som muligt. Ja, præcis. Og vi tager til teamsamlingen, og man skulle vælge enten squat, dødløft eller bænkpres. Jeg havde lavet stationer, vi underviste omkring det hele. Vi nørdede med forskellige varianter af de tre store. Så for eksempel i dødløften, så stod man bredt, mellem, smalt. Hvad føltes bedst? Man lavede en triple på hver variant. Nogle fandt ud af, fuck, semi-sumo er stærkere i en normal sumo. Ja. Åh, fedt. Close grip, wide grip bench, medium grip, og samme med squat og så videre. Og det var super lærerigt for dem, og det endte med, at 9 ud af 11 lavede PR. I fucking kid you not. Ja. Og jeg har lavet et post, hvor det står alle PR's, ikke? Hvor fucking Rasmus, min klient, han lavede en double på 180 i bænk, og det er sådan... altså, og ved I hvad? Grunden til, at folk gjorde det den dag, det var ikke, fordi det var en god dag. Community. Ja. Don't bullshit me. Det var ikke... Nej, det er det. Altså, det var community. Ja. Det var følelsen af, at det var sådan, okay, vi deler noget større, og du ved det. Okay, Rasmus, han har lige bænket 180. Jeg skal fucking dødløft 185. jeg skal ikke lægge dødløft det samme, som han bænker, vel? Altså, hele motivationen omkring det var så vanvittigt, ikke? Ja. Og det er ikke noget, jeg tager ekstra for, skal jeg lige lige sige. Det er ikke særlig dyrt at være atlet hos mig. Ikke særlig dyrt at være atlet hos mig. Det er bare svært at komme ind i folden. Jeg
Alt, der hedder teamtøj, betaler jeg egen lomme. Alt, der hedder transport frem og tilbage, betaler egen lomme. Alt den tid, jeg bruger på teamsamling, er egen lomme. Fordi jeg gør det ikke for pengenes skyld. Jeg gør det, fordi jeg ser det som investering i mine atleter, der gør, at de er lojale mod mig. De bliver hos mig. De styrker vores forhold til klient-trænerforholdet. Det community, naturlig bodybuilding, for ligesom prize money. Der er ikke ret mange penge i naturlig bodybuilding. Guess what, hvis du gerne vil coache gode naturlige bodybuildere, så er det ikke der, du laver dine penge. De er sgu alle sammen studerende. De er sgu ingen penge. Ja, det er nok. Det er bare sådan, det er. Og så skal man bare erkende, fordi hvis jeg havde de atleter, jeg har lige nu, hvis det var fysiske klienter, jeg ville tjene 8 gange så meget. Ja. Men jeg bruger lige så meget tid på dem. Don't get me wrong. Online klienter, ja, det kræver ikke ret meget energi, hvis du lader være at proppe energi i det. Det kræver fucking meget energi, hvis du virkelig er en god coach, ikke? Ja. Så det er sindssygt meget energi, man lægger i det. Og så de teamsamlinger der, det er ren pleasure for mig. Ja. Der er ikke noget win med monetary, det er ren og skær, fordi jeg kan mærke, det giver dem så meget. Ja. Og de alle sammen, hver gang jeg har været teamsamling, jeg er helt bumpet, jeg er helt færdig. Jeg sidder bare, jeg ligger og raller over i hjørnet, ikke? For jeg er helt smadret oven i hovedet. Mm. Men hver gang, så sender de beskeder, hey Daniel, fuck, hvor var det fedt i dag, dejligt at se de andre, fedt, du lige havde den der poseringscoach med, så jeg rettede min sidepose. Mega fedt, at du tog fat i mig, hvor du kunne se, at jeg følte mig udenfor, og vi så, jeg blev en del af det igen. Altså, alle sådan nogle ting, hvor det sådan, jeg får bekræftet hver eneste gang. Det er det rigtige. Det er det rigtige, og hver gang jeg begynder at tænke, hey, hvis jeg nu bare havde Herfru Danmark online klienter, jeg kunne tjene 10 gange så meget. Det er ikke det, det handler om. Det er passionen for det. Det er passionen for det, og også at se, hvad kan man sige, sæt mig selv i en position, hvor jeg er den, der coacher sådan en som Niklas Munk, eller Christoffer Bangsgaard, eller Jørn, whatever it is. De er nogle af de rigtig, rigtig gode inden for naturlig bodybuilding. Hvorfor er de hos mig? Det er, fordi det er noget, jeg har gjort mig fortjent til. Mm. Jeg har selv done the work, og så investerer jeg rigtig meget energi i dem. Så hvis de nogensinde vælger at tage en anden træner, så ved jeg, så er det ikke, fordi jeg lader for lidt energi i dem. Mm. Så er det bare, fordi hey, nogle gange skal man have noget frisk, og det er okay. Andre øjne på, whatever it is. Men jeg ved, at jeg har gjort mit for, at de var et miljø, hvor de kunne excellere. Mm. Hvis du er et miljø, hvor du kan excellere, så er det kun din egen arbejdsmoral, det er op til. Mm. Jeg vil ikke sætte mine atleter i et miljø, hvor de lægger arbejdsmoralen, men miljøet er ikke produktivt, så de rykker sig ikke. Største fejl, du kan lave som coach, det er at lægge, hvad kan man sige, okay, men du har det her gensæt, du har den her arbejdsmorale, nu guider jeg dig bare. Fuck det, gå forrest. Mm. Hjælp dem med at sige, okay, prøv, lad os tænke long term. Om 10 år er du ikke hos mig. Hvor mange år er du hos mig, cirka? Okay, så lang tid her. Okay, men hvordan får du mest muligt ud af den periode i dit liv, uden at du drætter om, uden at du mister motivationen, ikke? Så det er sådan, det der med at være på sådan helt ærlig fra start og sige, okay, hvordan kan vi få dig til at excellere mest muligt? Og Christoffer, som jeg skal træne med i dag, hvor I skyder noget, når shooter noget, jeg er hans coach, men det har udviklet sig rigtig meget til, at nu er det ikke bare mig, der dikterer, hvad han gør. Der er meget mere sparring. Meget mere sparring, og det ved du også fra Morten. Mm. Det er meget mere, jeg har den her plan, men Christoffer ved, at han får meget at sige i forhold til planen. Han kommer med al hans input. Så lytter jeg, så diskuterer vi det, og hvis det giver mening for mig, så gør vi det. Og det er sådan, det skal være, og det gør også, at det er sådan en synergi. Og hvis man gør det med alle sine atleter, så er der også sådan en følelse af, okay, men hey, hvis jeg ikke får resultater, så er det sgu ikke min træners skyld kun. Jeg var sgu selv med til den der fucking øvelse der. Ja. Vi har jo altså, du har coachet mig i, næsten lige siden jeg startede med at træne, ikke? Og sådan, vi har jo også haft det der med, at jeg kommer og siger sådan, ej, den der øvelse, den gider jeg sgu ikke lave. Ja. Altså, der sådan, hvad hvis vi gør det her i stedet for, eller et eller andet, ikke? Altså, Sådan, og det har virkelig ændret sig. Ja. Fordi fra starten af var det meget normale klient lave programmer til, men så, altså efter også, vi har trænet sammen i lockdown, det er det. Du er virkelig dygtig selv. Vi lærer hinanden at kende på en anden måde, ikke? Altså. Præcis. Og nu kommer du med super meget input. Ja. Og det er lige præcis, som du siger, det er sådan, jeg kan sige min ærlige mening. Mm. Hvis jeg ikke synes, det er en god idé, så siger det til ham, og så man kan sige, så sætter jeg ret meget over på ham og siger, vil du stadig have den på, eller skal vi lave det her alternativ, som måske ikke er bedre? Mere optimalt. Fordi, ligesom du selv siger, hvis personen, der skal lave programmer, selv har et sag i det, så er der også den der del af, jeg skulle selv valgt det her. Du kan ikke bare slække på det. Altså, fordi det ligger lidt selv på en. Ansvaret ligger lidt selv på en, og det er ikke bare, at man har fået et stort program i hånden, og sådan noget, og så kører det bare. Ja. Altså, hvis man selv vælger noget, så følger man det, har jeg i hvert fald erfaring med, lige det lidt bedre. Ja. Det er rigtig dejligt. Men du føler også, du bliver inddraget, ikke? Altså, på sådan en anden måde. Du, ja. Det er coaching, det er ikke diktering. Ja, lige præcis. Når jeg hører folk sige sådan her, jeg var hos den her coach,
jeg synes, programmerne virkede ikke. Den sætning. Så er sådan, hvordan kan det nogensinde komme på tale? Ja. Det er sådan, programmerne virkede ikke. Havde I kommunikation omkring det? Hvad der ikke virkede? Så skifter man den ud. Ja. Romanian Deli fungerer ikke. Nu skal vi prøve noget præcis. Andet. Lad os prøve noget andet. Ja. I det sekund, man har haft den kommunikation. Så er det coaching. Så er det coaching. Ja. Så er det ikke længere. Så kan man ikke sige, programmerne virkede ja. Ikke. Nå nej, der var noget, der ikke virkede. Så skifter vi det ud, så virkede det. Ja. Så det er sådan, det har jo været coaching, hvor det helt fra starten har været, sådan her gør jeg, nu gør du det også. Mm. Hvis det ikke virker, så vil du ikke arbejde hårdt nok. Ja, præcis. Ja. Men det er jo ikke coaching, det er diktering. Det er ligesom det der med kostvejledning, kostdiktering. Ja. Det er sådan, ja. Jeg tror, når det kommer til naturlig bodybuilding, for bare lige at trække den tilbage i det igen, så tror jeg, at det, der har været den største årsag til, at det team er, som det er nu, og jeg er i den position, som jeg er nu, min egen holdning er, jeg tror, det er, fordi jeg altid har gået forrest. Fordi ligegyldigt, der er sgu ikke nogen af mine klienter, der arbejder lige så meget som mig. Men jeg får stadigvæk done the work. Jeg træner ikke lige så meget som en atleter. Jeg træner 4 gange om ugen. Mm. Der er nogle af dem, der træner meget mere end mig. Ja. Men de ved, coach slacker ikke. De ved også, hvad min træner indsætter mig for. Det har han også prøvet selv. Så jeg kender det der struggle, når du kører fucking 15 reps i split squats. Jeg har været der. I've been there. Ja. Så når de siger til mig, fuck, det er hårdt, det er umenneskeligt. Hvis jeg aldrig har været der selv, så var jeg sådan, så kunne jeg være sådan et, nå, okay, men skal vi, ja, men hvor er sådan, dude. Ja. Jeg kan huske, vi trænede sammen i lockdown der, ja. I første lockdown, hvor vi trænede sammen hver evig eneste dag, ikke? Gik vores skridt sammen og alt det pis der. Så sådan, det gav også noget helt specielt, sådan noget med, okay, Oliver, det der, det er en rig en, okay. Ja. Det er det der, jeg skal sætte mig op til. Altså, præcis, sådan, ja. Det var så vise vejen, ja. På en eller anden måde. Ja, så. Ja. Ja, og jeg vil 100% anerkende coaches, som ikke gør det samme. Det har lige så meget på sig. Det er 100% lige så meget på sig. Jeg ved for eksempel, at Nikolaj Bak og Jonas Germann prædiker meget det her med, at det handler ikke om at, du ved, de lægger meget vægt på, at man kan sagtens være en god træner, uden selv at være en atlet. Jeg lavede engang et ballsy post, hvor jeg kom i nogle heftige diskussioner med nogle coaches, fordi det var alle dem, der følte sig ramt, da jeg sagde, at hvis du skal træne atleter, så bliver du nødt til selv at prøve at være atlet. Ja. Du skal også selv efterleve det. Fordi at være atlet nu til dags i naturlig bodybuilding, det er ikke ligesom, når du stiller til OL og kan leve af det. At være atlet nu til dags, det er regular folks training like a maniac. Det er sådan, det er. Ja. Du har stadigvæk et fuldtidsjob, en familie, en hund og alt det der, ikke? Så det er super nemt at rådgive folk, hvis man ved, at der er styr på alle variabler. Og man kan bare sige til dem, du skal bare gøre det her, for du skal ikke gøre andet. Men hvis jeg som træner er i en situation, hvor jeg skal jonglere alle de her ting, og stadigvæk få trænet, så indsamler jeg exceptionelt meget information og data og erfaring, der gør, at jeg kan sige til mine atleter, sådan her kan du gribe det an. Ved du hvad, jeg havde sgu også en fucking lang arbejdsdag i dag, og jeg magtede ikke at træne, og jeg skulle squat i dag. Ved du hvad jeg gjorde? Så tog jeg al accessory-arbejdet fra dag 1 på min overkrop, dag 2 på min overkrop, og så kørte jeg bare en arm-session. Det fungerede fucking godt. Har du overvejet, at du kunne gøre sådan, nej, det har jeg aldrig tænkt noget, må jeg godt det? Selvfølgelig må du det. Ja. Du skal bare nå alt det her arbejde på ugentlig basis. Ja. Fordelingen, det perfekte er at følge planen, men det næste trin for dig er, at du slet ikke gør det, for du vil være perfekt. Så et hvidt tankegang. Ja, præcis. Tag din accessory arbejde. Det kunne også være leg extension, leg curl, biceps curl, tricep pushdowns, lateral raises, giant sets, 30 minutter ud af gym. Du går derfra og har aldrig kørt så tungt i arme, fordi du var frisk, da du gjorde det. Du har faktisk haft en god session. Så kan du squat i overmorgen, for din arbejdsdag kun er 5 timer. Det ved jeg, det kan jeg sige som atleter, for jeg har selv været der. Jeg har prøvet på egen krop, at det kan man godt. Det bliver man ikke halv størrelse af. Og det tror jeg er virkelig, virkelig vigtigt. Optager den stadigvæk? Det gør den. Jeg trykkede bare lige på musen. Så det tror jeg er sindssygt vigtigt, at man sådan, at klienterne kan relatere til træneren. Og se en som et forbillede, der er sådan en walk of the walk, imens man talker the talk. 100%. Altså, jeg har jo set det på egen krop, eller prøvet det selv, ikke? Så 100% i der. Det er en super god indgangsvinkel at have, det der. Med at sådan, man er sgu nødt til at gå forrest. Jeg vil også have det svært med en træner, som trænede, eller som ikke lagde lige så meget effort i det, på en eller anden måde. Så vil jeg også have svært ved at leve op til det. Ja, måske. Altså. Der er man også forskellige. Ja, altså, det er jo sådan, jeg coacher hovedsageligt folk som Anton. Unge fyre, der går til bodybuilding og styrkeløft. Så det er ligesom med atleter, kan man sige. Og det er hovedsageligt sådan nogle typer. Ja. Jeg tror, at her fra Danmark er nok ikke så,
er nok lidt mere ligeglade med, om du får lavet alt din træning. På sin vis i hvert fald, det er måske ikke det, de lægger mest vægt på, så meget som de, okay, han ved, hvad han kan, eller man kan sige, han ved, hvad han laver, kan guide mig i en rigtig retning. Så man siger, din personlige træning er måske ikke lige så vigtig for dem, som en atlet, der ligesom skal lægge rigtig meget arbejde i. Og så igen kommer man på, hvem man er, ikke? Mm. Ja, fordi det er også forskelligt, hvad der motiverer en, fordi... Ja, lige præcis. Jeg vil sige sådan her. Jeg frasorterer også folk, fordi jeg ser ud, som jeg gør, og fordi jeg træner atleter. Det er en af grunden til, at jeg lavede en Team Ren Fitness Instagram. Det er faktisk fordi, at jeg delte rigtig meget atletarbejde. Det gør jeg stadigvæk lidt på min egen, jeg kan ikke lade være. Men jeg opdagede, at der var faktisk en del her fra Danmark, jeg mistede. Mm. Det blev for ekstremt. Ja. Det blev for ekstremt med de der hakkede baller, ikke? Mærkeligt. Det er ikke sikkert. Det er altså, det er sgu rigtigt, ikke? Ja. Altså, jeg tænkte, okay, jeg kan poste det her lidt mere ekstreme over på Team Ren Fitness siden. Så kan jeg nogle gange link imellem de to. Ja. Ja, for fucking blive shadowbanned konstant. Fordi sådan virker Instagram. Fuck, man. Men det her med, at man... Det bliver man også nødt til at tænke, kendt de klientel. Mm. Kommer jeg til at frasortere nogle gange, fordi at jeg dyrker naturlig bodybuilding, og er rød i hovedet, når jeg squatter hernede? Ja, selvfølgelig gør jeg det. Ja. Det er sådan, det er. Til gengæld så får jeg jo så... Det er jo så nok anyways ikke de folk, jeg har tænkt mig at arbejde med. Jeg kan godt lide at arbejde med folk, som tager mig for den, jeg er. Jeg er en atlet selv. Ja. Jeg konkurrerer ikke lige nu. Men jeg træner kraftedeme som en. Og det der med, at man... Jeg tror på, at alle folk, der har valgt mig... Det har ikke været helt tilfældigt. Det har været, fordi de har sådan tænkt, okay, det virker som om, han kan sige kram og så videre, og han kan også måske være et forbillede, ja, eller et eller andet. Det tror jeg bestemt har noget at sige. Altså, man skal ikke negligere det her med, at man ser ud på en vis måde, man bærer sig selv med på en vis måde. Og sådan. 100%. Det tror jeg. Personligt har meget at sige. Ja, ja. I sådan en coaching-forløb. Helt sikkert. Hvad hedder det? Sådan i forhold til fremtiden. Hmm. Nu kan jeg huske, at vi har snakket om på et tidspunkt, at du har, man kan sige... gjort dit atletteam mindre, eller i hvert fald, man kan sige, sådan redone et lille smule, hvad, at folk skulle igennem en periode igen, for at være sikre på, at de faktisk, man kan sige, skulle være med på holdet. Mm. Sådan i fremtiden, kommer du til at fokusere mere på atleter, eller rykker du den anden vej, ligesom Morten snakkede om? Mm. For han ville gerne mere over til sådan, her for hakkebøf-agtigt. Hvordan ser fremtiden ud? Jeg er sindssygt meget sådan i tvivl. Fordi jeg arbejder mig selv ihjel med atleterne, og lægger al min passion deri. Og det giver ikke så meget økonomisk forhold til alt muligt andet, jeg laver. Men det, jeg besluttede mig for, nogle af de projekter, som Niklas og jeg har gang i lige nu, kommer til at gøre, at man måske har en helt anden form for økonomisk frihed, ja, hvis alt går, som det skal. Let's hope that. og så tror jeg, at jeg fortsætter bare med den fordeling, jeg har lige nu. Den er cirka 50-50. Fordi min passion er at få folk til at excellere og lave progression. Det handler ikke om, hvad niveau de er på. Mm. For mig set, jeg bliver lige så excited, når... jeg nævner tit Claus, det er fordi Claus er sgu min darling, ikke? Altså Claus Holbæk, jeg har om morgenen, ikke? Han er, jeg har aldrig set en person have så stive baglår i mit liv, vel? Altså, hip hinge var umuligt. Når Claus laver en perfekt Romanian deadlift, og det har han gjort her de sidste par uger, så er jeg bare sådan... Hvordan kom vi hertil? Hvordan kom vi hertil? Du har ikke lavet, du har aldrig nogensinde strakt i baglåde i dit liv. Han er altså klassiker. Han er en discus prolaps, og det, rigtig meget af det kommer af, at han ikke var bevægelig i det væv, som skulle være bevægeligt. At, du ved, alting foregik i lænden. Mm. Jeg lærte dig med hip hinge. Ja, det er også stærkt. Kræftet et år. men det er lige meget. Jeg var fucking excited. Han var sådan, han kunne slet ikke forstå min excited. Men det var bare sådan, det er fordi, Claus, det her, det er så stort. Så hans 40 kilo Romanian deadlift var lige så meget værd som en eller anden styrkeløfters 170 kilo deadlift. Ja. Fuldstændig. Det er ikke så meget det her med, at hvad niveau de er på, der motiverer mig. Det er bare progressionen. Og det er mega forfriskende. Det er mega forfriskende, at det, den ene dag er det at lave en hip hinge, der gør mig excited. Den anden dag er det en kvindelig løfter, som dødløfter 180. Ja, forskelligheden. Forskelligheden, ja. Den der diversitet i at møde mennesket i det højde, de i. Ja. Men også anerkende, og det var en tanke, jeg fik i sidste uge det her. Jeg havde en god snak med Marie Louise, min klient, som mig selv er personlig træner med stor succes. Og hun sagde noget med, nu er jeg jo ikke atlet ligesom dine andre klienter. Så sådan, jamen, det du glemmer, Marie Louise, det er... Når du sætter en 5 kilo PR i squat, og Karoline, min atlet, sætter 5 kilo PR i squat, så vægter jeg
din 5 kilo PR meget højere. Hvorfor gør jeg det? Det gør jeg, fordi hvis vi har hele dit liv, og vi måler progression, så har du progression på en businessfront. Du har 2 børn. Du er i gang med at renovere et hus. Og du sætter 5 kilo PR i din squat, mens du prøver at tabe dig. Karoline, det er det, hun har. Hun har sin squat. Alt andet har hun tilsidesat, for hun er atlet. Det er det, det er det primære, hun har i hvert fald, ikke? Så ikke negligere. Hun har også selvfølgelig også andre ting i sit liv, men det er bare for at sætte ting i perspektiv. Så 5 kilo PR her er ikke lige så flot som 5 kilo PR hos Marie-Louise, fordi hun laver progression på alle mulige andre fronter. Mm. Og progression, det er sgu ikke kun på træningen. Man ser typisk træningen isoleret set, og så man sådan, når man kigger på sine klienter, så kan man se Excel-arkene, den her person har rykket sig så meget, den her person har rykket sig så meget. Man glemmer alle de andre omkringliggende variabler, hvor de progresserer. Claus, som har en nyfødt, og alligevel møder op klokken 5:30 om morgenen og træner med mig, det er der 10 gange sejre, end en, som har fået 9 timer søvn. Jamen, når han så tager 26. i dumbbell press, eller 28. eller hvad det er, han gør, det er sgu da meget flottere, end en, som har perfekte forhold at gøre det. Altså, det skal man huske på. Ja, enig. Og derfor så er det ikke svært at træne atleter og her for Hakkebøf, fordi at jeg kigger på det udefra, hvor meget rykker de så samlet set. Og derfor så tror jeg også, at man som atlet kan opleve, at jeg har større krav til dem. Mm. Fordi jamen selvfølgelig sætter du 5 kilo PR. Det er det hele dit fucking liv, det her. Mm. Altså, der har jeg højere forventninger til dem. Og det tror jeg måske også er det, der er fedt for mig. Det er det der med, at jeg har egentlig lige store forventninger til atleterne her fra Danmark, men her fra Danmark opnår andet ved siden af. Ja. Så derfor opnår det lidt mindre med træning, men samlet set opnår atleten her fra Danmark lige meget. Mm. Ja. Det synes jeg er et smukt sted i denne. Mm. Vi snakker om, at det ikke skulle blive for langt, så folk kunne være med. Og det er jo perfekt med 50 minutter, det er jo ligesom vi snakker om. Så jamen, det har været super spændende, at vi kunne have snakket i meget længere tid. Det er jo, men det er jo 3 mennesker, der har passion for meget af det samme, så det er jo det er dem, der man kan blive snakket meget om. Er der noget, du gerne vil sige her til sidst egentlig? Plok dig selv, eller dine ønsker, eller et eller andet? Nej, det behøver faktisk ikke. Jeg behøver ikke at plok på nogen måde, men jeg vil sige, fortsæt med det, I gør. Fordi I gør noget rigtig, rigtig fedt. Tak. Og det går ikke unnoticed. Jeg er super travl og er dårlig i DM og sådan nogle ting. Men jeg lægger mærke til alting, I gør, og I gør det rigtigt. Og det her med podcast, og det her med at bruge jeres netværk, det er fucking vejen frem. Og hvis I bare bliver ved, så skal det nok blive rigtig, rigtig godt. Og jeg er på ingen måde nogen mentor. Jeg er selv en young gun, men jeg kan bare, når jeg ser noget, jeg kan lide, så vil jeg bare sige det. Så det synes jeg er rigtig fedt. Tusind tak. Jamen, tusind tak, fordi du har været med. Ja. Og tusind tak for alle, der har lyttet med. Jeg håber, I har lyst til at lytte med i næste uge. Ja, næste uge. Næste episode. Der går lige en måned. Men, så det er ikke så ofte, det kommer, men så kan vi lige tænke den også høj. Så ja, tusind tak, fordi du er med. Er der noget, du vil sige, Anton? Nej, jeg vil sige, det var fedt. Det var dejligt at snakke, fordi det er også det der med, det er helt anderledes i forhold til at snakke med dig, i forhold til Morten, som vi havde med sidste gang. Så det er fedt at få sådan en, ja, så anderledes snak, ikke? Det er fedt. Skal vi gå ind. Jamen, tusind tak, Anton. I må have en dejlig dag.